René, hvad laver du her? Man skal jo pleje sine venner, ikke? Noget galt. Har du bundet på nogen at drikke? Jeg drikker mælk. Drikker du mælk, Mulle? Ja, ligesom min datter. Jeg kom sådan til at savne hende. Hvad mener du? Hvad tror du? Hvad fanden tror du, mand? Hvad helvede laver du, Du mand? lukker bare dit solariefjæs. Hvad fanden sker der, mand? Du er da fucking syg i hovedet, hva'? Er du? Slap lidt af. Der var en eller anden nar, der tog Carla og efterlod hende i en baggård, ikke? Så ringer han til mig og siger, at næste gang, så slipper jeg ikke så billigt. Hvad sker der, mand? Du fortæller mig, hvad der sker. Der skal jeg fandme sørge for, at du bliver knaldet for det her lort hurtigere, end du tror. Smut for helvede. Er du mongol eller hvad? Slap nu af, skat. Det gælder også dig. Skrid. Jeg ringer til dig, så ringer jeg ikke. Men hvad fanden har jeg gjort dig? Jeg troede, vi havde en aftale med de 50.000. Har jeg nogensinde snydt dig? Fand nu ned, René. Ja, nu ringer du til dem der og får dem til at stoppe det. Lige nu. Her. Nu. Det kan jeg ikke. Nu! Det kan jeg ikke for Selvfølgelig kan du da det. Det er sgu da dig, der styrer det her. Jeg styrer ikke en skid, fatter du ikke det? De penge, du lånte, det er deres fra starten af. Hele lortet er deres, ikke? Bæksen her, lejligheden, kællingerne, bilen, hele lortet, ikke? Jeg kræfter ikke af en skide viservært, mand. Jeg sagde til dig, du skulle ringe til dem, ikke? Ja, du er en lort, du er. Men prøv nu at høre. Du kan tjene de penge på no time, ikke? Kør for dem. Det er det, de vil have. Ja, jeg har sagt til dig, at der ikke kommer noget coke i min bil, og dermed basta. Jeg har brug for dig, forstår du ikke det? Dine 5 hyrevogne, ikke? Prøv at regne ud, hvad du kan tjene på det, mand. Du skylder dem pengene, ikke? De slipper dig ikke.